Det er så lige, når der laver pizza. Jamen, det hele er bare et hjerteformet. Nej, den er sgu da 8-kantet. Det er for helvede, jeg kan slet ikke finde ud af det. Jo, du kan godt. Så skal du bare fortsætte. Du skal holde den ene hånd sådan der, Ja. og den anden sådan der. Og så skal du trække den ud. Og så skifter du hænder igen. Hvad den kort, Line? Det er ret godt, det er fucking svært. Jeg kunne godt tænke mig en rappers specielle pizza. Vi får en Line special. Okay, lad mig høre. Eller lad mig se. Er den ikke flot? Har du brug for hjælp? Okay, Ej, men du har fucket den op. Lad mig lige hjælpe dig. Ja. Okay, så holder du den her. Det var fucking skæv. Oh shit. Kan jeg overhovedet redde sig? Oh shit, det var det første, Det er du siger. rigtig heldig. Du glemte at lige lave kanten. Det er bare sådan en durumagtig. Jamen, hvordan kan den? Skal den virkelig være pizza, den her? Ej, du ødelægger den. Vi er overhovedet ikke. Vi skal bare spise en durum i stedet for. Skal vi dele en durum? Skal vi lave en durum? Ja. Okay, Vi så laver laver vi en durum i stedet for. Fuck. Du har altså boldet dig. Jeg synes, det er sådan meget pænt. Du har lavet hul i den, du har lavet et ansigt. En smiley i den. Ej, det skal jeg lige få ordnet. Sådan der. Skal du have noget der, mor? Så er det ikke fint. Fuck, den ser mærkelig ud. Ja, den ser meget, meget mærkelig ud. Hvad Nå, gør vi? vi gør det. Nej, laver det. Nå. Wow. Shit. Du laver det så grimmere. Jeg håber ikke, der kommer nogen kunder nu. Det er så lige en pizza, det her. Det var så Ej, jeg vil sige, Ej, det kan faktisk godt bruges som en brød. Kan du godt det? Det tror jeg. Skal Vi bare spiser lave det bare, fuck det. Ja. Fuck, der er mange huller i. Den kan spille umuligt reddes, den her.